så den eneste og fedeste klub på Frederiksberg. Yes, vi nominerer alle de andre klubber. I har en uge til at gengælde nomineringen. Go! Og hvis de ikke gør det inden for 48 timer, Søndergaard, jeg ved det ikke. Yeah. Whatever. Gør det inden for 48 timer, eller så smadrer vi jer. Bombe! Yeah!